Det er der, ja. Jeg vil gerne have lov til at sige, at al den opmærksomhed, det her har fået, den har den kun fået, fordi folk har givet den. Det her event, det er ikke kun blevet så stort her, fordi at folk vælger at gå mere op i baser, end for eksempel i asylpolitikken. Det her event, det er blevet lavet samme dag, som at der er blevet skrevet et blogindlæg om en 19-årig, som er blevet forsøgt udvist til Afghanistan, og som nu sidder i dansk fængsel. Og det blogindlæg har ikke fået nogen som helst opmærksomhed. Til gengæld er der i dag folk, der har troet forskellige mennesker på livet for at redde den her. Så jeg tænker, at den mest skånsomme måde for ikke at komme i kampolage med hundepoter, eller hvad der nu ellers kunne være. Farvel. Uden at være pakket ind. Uden at være pakket ind. Ja. Shit. Yes. Nej, vent. Ja, det gør han. Ja, men så siger vi farvel. Farvel. Så må jeg jo hellere fra skovene op, så der ikke er nogen, der får ondt. Det bliver meget. Oh my god. Det er da stort. Det må jeg også gerne tage billeder af, det her. Så der er ikke nogen, der synes, at det er helt forfærdeligt, der kommer en lille hundevogster. Jeg tænker, jeg må cykle. Jo. Men så du politiet, de gik allerede den første smadret.